til mine ravlenprøver her, der strikker jeg små trekanter. Og den første her, den skal være en prøve, der er nede fra af og op, og det er en perlestrikket sweater, og jeg har indlagt mit mønster her. Mønstret, det går over 4 pinde. Og herover der har jeg bare nogle kantmasker for, at prøven den ligesom ligger fint. Her, der har jeg mit ravlandmønster. Og herover der har jeg jo så min indtagning, som jeg laver på hver anden pind, fordi jeg strikker frem og tilbage på pinden. Og når du har din prøve på den her måde, og du vil prøve at se, om det her mønster kan være fint i forhold til den trøje, du strikker, så er det rigtig godt at markere sin sit ravland mønster her, og så laver man sin udtagning eller indtagning her, man strikker op fra eller nedefra. Nogen vil også foretrække ikke at have kantmasker herover, men simpelthen strikke ravlanden på begge sider, sådan så den enten går indad eller udad, igen afhængig af, hvordan og hvorledes. Men for at bare prøve mønstret af, så synes jeg, det er rigtig fint kun at strikke for eksempel krop, ravland, og så kunne man forestille sig, at ærmet var herover. Men hvad nu, hvis ærmet havde et helt andet mønster? Så vil jeg naturligvis strikke ærmet med. Så. Men det her, det er bare for at få syn for sagen, og for at se, er det nu fint nok også med at strikke det her mønster her, og så bare lave indtagningerne direkte. Ser det flot nok ud? Eller skulle jeg måske have en kantmask, eller gøre noget andet?